Sådan! Godt det der! Bare hold på! Hold på, hold på, hold på! Så løber du hele vejen derude, Maria! Kom nu, kom nu! Kom afsted! Kom nu, kom nu! Det er vigtigt, pige! Ah, hvor hun god, mand! Super! Kom nu, kom nu, kom nu! Send, afsted! Afsted! Kig på hende! Så sender du hende! Derfra! Videre! Kom nu, kom nu! Super! Godt det der! Kom nu, kom nu, kom nu! Hold nu kæft! Så var den der! Det er ikke det råd. Kom, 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 kom! Sådan, nu er der gang i hende igen! Kom nu, kom nu, kom nu! Afsted! Afsted! Kom nu, kom nu, kom nu! Hvad står du og klor på? Kom nu, kom nu, kom nu! Gør den færdig! Ja da! Nu! Sådan! Tryk på hende! Godt det der! Kom nu! Sådan! Ej, så må du på røven med dig, mand! Den er jo sat til rådvejl, det der! Det er så dejligt at blive pisket. Kom! Godt det der! Fortsæt! Helt stille! Godt! Kom! Tryk! Godt, kom! Kom, afsted! Kom nu, kom nu, afsted! Send, afsted! Kom, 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 kom! Kom nu! Ja, hun er meget sød, mand! Nej! Prøv lige en gang at se! Du skal oversættelse. Kom, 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 kom! Kan du ikke kroatisk? Godt det der! Eller slovensk, hvad fanden der er? Han er kroat. Over! Løb røven! Kig. Afsted! Tryk på linjerne! Afsted! Ej, der glemte du en linje. Stop! Stop det lort! Ja, det er jo så fint. Kom, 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 kom! Nå, det er det skrækkeligt. Hvad nu? Vi løber forbi bag spring. Kom. Kom, kom! Godt det der! Kig på hende! Så var jeg sgu da derop. Ja, du var. Dygtig. Du skal heller ikke tage fejl af, hun er ikke træt i hovedet. Drej! Ja da! Kom nu, kom nu! Afsted! Stå og klore på hende! Okay, okay. Hvorfor fanden sætter I ikke ned? Det er da trods alt samme start. Nu! Ja da! Skal den højt? Ja, det er skide tavle, man skal stikke mod sig. Og Rosen. Det var noget lort, ikke? Nu! Godt det der. Kig på hende. Du skal nok få lov. Sådan. Hey, hey, hvad laver din fødder? Der var vist noget med. For helvede, Jimmy, kan du ikke bare løbe den selv? Kom! Kom nu, kom nu, kom nu! Afsted! Væk, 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 væk! Igen! Sådan! Super, giv hende en pause. Rigtig godt med det. Kig på hende. Tryk på linjen. Videre. Ja, hvor svært er det? Godt. Og så en gang til. Kom. Kom. Kom afsted! Kom nu, kom nu, kom nu! Ja da! Hey, du glemte det. Hey, nej! Okay, 2 ting. Husk din... Kom. Sådan. Kom nu. Sæt. Væk, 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 væk. Kom nu. Ja da! Ej, hvor er tavlig. Sæt. Kom afsted. Igen. Rigtig.
Godt, det der, Maria. Sej, pige. Godt, det der. Igen. Godt, vind en meter. Kom. Kom nu, kom nu. Sted. Kom nu. Send. Igen. Ui. Hvad laver du derude? Det er heller ikke. Hun skal udenom dig, Tom. Tryk. Igen. Ja da. Igen. Sådan. Ja, der er vældig forskel fra rådvarteren så til den der, hva'? Det må man sige ja til. Er den ikke sej? Fuldstændig. Jeg har krogt i røven på den, du. Ja, du skal nok få lov. Nej, Du skal jo ikke starte på, at du vinder. Når jeg fik valgt på alt det der. Ja. Og så sagde jeg, men altså, jeg gider ikke at betale 500 kroner. Hvad laver du her? 500-600 kroner for. Sted. Ja, ja. Ja. Det kan man bare se. Nu. Ja. Sådan. Ja. Og så bukker du dig, ikke også? Hvis man sidder sammen med nogen, som enormt gerne vil, og gerne vil løbe VM, og gerne vil det ene, og vil gerne vil det andet. Og det er bare lidt synd, ikke? At sådan en klub skal gå i smadret. Eller afdeling hedder det jo. Det er jo ikke klubben, det er afdelingen. Hvor var hun god.